Jeg kommer fra firmaet Marling, hvor vi har startet virksomhed den 1. februar her i Danmark. Vi sælger kommunikationsløsninger til de danske rederier og i det hele taget i Norden. Og jeg har blandt andet 100 kolleger oppe i Norge, som jeg samarbejder med omkring det. Der var rigtig mange inspirerende indlæg. Jeg synes i særdeleshed indlægget fra Lars Thrane var meget inspirerende og spændende at høre, hvordan han har kørt sin startup, men også de øvrige erfaringer, som der blev givet fra de øvrige foredragsholdere, var super spændende og meget inspirerende. Så vi fik en masse gode idéer med, og det er godt at have nogle ting i rygsækken, som man selv kan benytte i den måde, som vi selv starter op på her i Danmark. Men primært tanker omkring det, måden der faktisk at starte op og bruge tiden rigtigt, gøre tingene simpelt. Det bliver også bekræftet i mange af de ting, som man selv tænker på, og få lavet nogle simple processer, og i det hele taget bare have kunder og produkter i fokus. Det er jo sådan nogle helt vitale ting, som man nogle gange siger, jamen, det er det, vi skal fokusere på. Godt. Tak. Selv tak.